Nordvestgrønland er enormt. Militær tilstedeværelse er periodisk, og satellitter og radarer dækker meget, men ikke alt. Noget opdages sent, noget opdages slet ikke. Det er baggrunden for Folk og Sikkerheds forslag om en lokal tabdik-ordning, skarpe øjne i terrænet. Det er ikke en ny hærenhed, men kontraktbaserede fangere og fiskere, der rapporterer usædvanlige observationer til myndighederne. En idé, der også finder genklang i Grønland. Jeg synes, det er en af de gode ting, hvor befolkningen vil være med til at observere og se, om der er nogle bevægelser i naturen, som almindelige radar, eller hvad det nu er for nogen, der er oppe i rummet, ikke kan se, men som fiskere og fangere observerer en gang imellem, at der er nogle bevægelser her, som de ikke selv kan forklare. Kai Kleist er mangeårig politiker og embedsmænd i Grønland og peger på netop det hul, forslaget forsøger at adressere, der er tale om en proces. Jeg havde en snak med forsvarschef og spurgte til, hvordan og hvorledes de greb sagen an. Og det eneste, han sådan set ville sige noget om, det var, at de i forbindelse med det arbejde havde et år til at udforme, hvordan og hvorledes sådan en ordning kan laves. Jeg har haft et møde med Fiskeri- og Fangersamfundsorganisationen KNABK, og de var meget interesserede i at være med og deltage i selve udformningen, hvis det skulle være. Så de er interesserede. Forslaget er ikke vedtaget. Der er endnu ikke nogen selvstændig ranger-enhed, men debatten om lokal inddragelse og håndhævelse af suverænitet er i gang. Spørgsmålet er nu, hvordan kobles lokal legitimitet med national sikkerhed?